Jeg vil gerne byde velkommen til den her høring, som er en teknisk gennemgang om skifergas. Og jeg vil jo først og fremmest byde velkommen til medarbejdere fra Miljøministeriet og fra Klima-, Energi- og Bygningsministeriet. Navnene står på skiltene, og jeg skal også prøve at huske at sige det, når I får ordet. Jeg vil også gerne byde velkommen til tilhørerne her, og dem, der i øvrigt måtte følge med. Vi går i gang med det samme, og indledningen bliver givet af vicedirektør Birgitte Jakobsen fra Energistyrelsen. Og værsgo, du får ordet. Det er til overskud. Jeg vil kort lægge ud med at ridse op, hvad baggrunden er for den tekniske gennemgang. Og jeg vil sådan set lægge op til, det er selvfølgelig op til jer, men at hvis de har opklaret spørgsmål undervejs, så kan vi tage den. Men hvis det er sådan mere principielt, så vil det måske være hensigtsmæssigt at tage den, når vi har været igennem alle præsentationerne. Den danske undergrund er opdelt i to regimer, når det kommer til tilladelser til efterforskning og produktion efter olie og gas. På kortet kan jeg se koncessionskortet. Grænsen går herude ved 6 grader og 15 minutter. I den sådan vestlige del af Danmark i den her situation har vi Rundeområdet. Det er der, hvor der er gjort fund af olie og gas, og der produceres olie og gas i dag. De tilladelser, der bliver tildelt der, bliver tildelt efter udbud, fordi man skal sikre sig mest mulig konkurrence, som bedst pris. Det er planlagt at holde næste udbudsrunde i 2013, og det bliver den 7. udbudsrunde. Den resten af Danmark, sådan den østlige del i den her sammenhæng, har siden 97 været omfattet af et åbent dør-regime. Der har været efterforsket en del gennem tiderne, men der er endnu ikke gjort fund, sådan kommerciel fund af olie og gas, og derfor bliver tilladelserne i det område tildelt efter første mølle-princippet. Uanset hvor der bliver givet tilladelser den danske undergrund, så er det en forudsætning, at selskaberne er teknisk og økonomisk kapable til at håndtere det arbejdsprogram, der ligger til grund for deres tilladelser. Og uanset hvor tilladelsen bliver givet, så er det samme skatregime, som gælder. Hvis vi lige klikker tilbage en gang. Bare sådan, så vi er sikre på, at vi ved, hvad vi taler om i dag, så er det de orange områder, som der er tale om. Nordjylland og Nordsjælland, hvor Total i 2010 har fået meddelt tilladelser til efterforskning og produktion af gas. Og de skraverede orange områder længere nede på Sjælland, hvor Energistyrelsen har modtaget to ansøgninger om tilladelse til at efterforske og producere. I alle fire tilfælde af de her orange områder, så er det det, som selskaberne er interesseret i. Det er skifergas. Alle de andre områder, som er tegnet ind på kortet, er efter sådan eftersøgning og produktion af traditionel olie og gas. Nu kan jeg klikke videre. Det er undergrundsloven, der regulerer anvendelse af den danske undergrund, og det fremgår af undergrundsloven, at det er ministeren, som kan meddele tilladelser til eneret til efterforskning og indvinding af et råstoffer. Det fremgår også af undergrundsloven, at forud for, at ministeren gør det, så skal sagen forelægges et folketingsudvalg. Det vil i praksis sige ja, og det sker ved, at ministeren, hvis ministeren er indstillet på at give en tilladelse, sender en redegørelse til jer, hvor der fremgår blandt andet, hvilke selskaber det drejer sig om, hvilke områder det drejer sig om. Men efterforskningsverdenen er sådan langt fra en eksakt videnskab. Det, som selskaberne konkurrerer om, det er deres syn på geologien. Gode idéer. Det er før set også på dansk område, at selskaber har lavet efterforskning på et område. Også velrenommerede selskaber og opgivet det, hvorefter et andet selskab har set på et med nye øjne og lavet et kommercielt fund. Så der er stor fortrolighed omkring, hvad det er selskaberne, hvilken efterforskningsmål de går efter. Og den grund, og med al respekt, fordi det ikke betyder noget for den principielle stillingtagen
til sådan traditionel efterforskning efter olie og gas. Om det er Dan Jeng, eller Nedre Grit, eller Sexstein, eller andre geologiske efterforskningsmål, så er det ikke noget, som Energistyrelsen har offentliggjort tidligere, og det er heller ikke fremgået af de redegørelser, som I får forelagt, hvad det er for et efterforskningsmål, selskaberne er gået efter. Men der har været en del polemik omkring ikke-traditionel eller ikke-konventionel efterforskning efter gas, skifergas, og derfor synes ministeren, at det vil være rigtigst, at forud for, at de eventuelt får en redegørelse om tilladelse til efterforskning og produktion efter skifergas, så var I bekendt med de tekniske forhold. Og det er det, som vi vil forsøge at gøre os bekendt med i første omgang i dag. Ja, tak til Birgitte Jakobsen. Det var indledningen, og det er rigtigt, hvad du understregede, at det er faktisk ministeren, der tilbudt udvalget det her, og det er vi rigtig glade for, fordi der også er en diskussion her, og der er en stor international diskussion om skifergas. Vi har forstået, at der ikke er særlige regler for, om det er til skifergas eller anden gas. Jeg kunne have lyst til et spørgsmål. Det var, at er der nogle lande, der har forskellige regler om det? Er I viden om det? Jeg ved ikke, om jeg skal give ordet over til Katja. Katja kommer lidt ind på, hvad der sker i forskellige lande. Jeg ved ikke, om vi kunne lægge det over til det, hendes præsentation. Det gør vi straks, for der var ikke andre, der ville spørge. Så det næste, det jeg skal give ordet, det er Katja Scharmann fra Energistyrelsen. Hvad er skifergas, og hvor meget ved vi om mulighederne for at finde det i Danmark? Og så siger du også lidt om andre lande, kan jeg høre. Ja. Værsgo. Det gør jeg til sidst. Først vil jeg lige starte med at skifte lige den her slide. Først vil jeg lige ridse op, hvad forskellen er på de felter, vi har ude i Nordsøen, konventionelle olie- og gasfelter. Og skifergas. Hovedforskellen er, at nu skal jeg lige bruge min mus her, så jeg ligesom også kan pege lidt. De her angivet med brun, det er en, hvad hedder det, kildebjergart, en skifer. Det er et setup, man kan se ude i Nordsøen. Kildebjergarten, hvis den bliver udsat for det rigtige tryk og temperatur, kan igennem geologisk tid producere enten olie og gas eller begge dele. Gassen, olien, vil så, hvis den får mulighed for det, bevæge sig op et sted, hvor der er lavere tryk. Og det kan være en reservoirbjergart, for eksempel en sandsten. Jeg har taget en med her, ude fra Nordsøen. Der er ikke olie og gas i, men altså sådan en her. Eller en kalksten. Og nu skal jeg lige have fat i min mus der. Heroppe. For at olien eller gassen kan blive i den her sandsten, hvis vi tager det godt tager udgangspunkt i den, så skal det ligesom også være indesluttet, ellers bevæger det sig videre. Så der skal være et låg på, enten i form af noget lersten eller et yderligere skifferlag. Så har man fået dannet en fælde. Hvis man så kigger på skifergas, eksemplet herovre til højre, jamen der ønsker man så at producere direkte fra skiferen, fra det vi kalder for en kildebjergart, som man også har over her ude i Nordsøen, som er genereret olie og gas. Men her ved skifergas, der producerer man direkte fra kildebjergarten, og derfor er det ikke nødvendigt at have en reservoirbjergart og en bevægelse, en vej, hvor olien og gassen kan bevæge sig hen, og heller ikke et låg. Noget andet, der er forskelligt fra det, man kalder for konventionelle olie- og gasforekomster, så skifergas, det er konventionelle olie- og gasforekomster er ligesom arealmæssigt afgrænset på et lidt mindre areal. For eksempel den her bule her, hvor man kan forestille sig, at man har noget olie og gas akkumuleret. Mens når man snakker om skifergas, så hovedsageligt så er skiferen arealmæssigt udbredt, har stor udbredelse. Det varierer selvfølgelig fra sted til sted. Så vil jeg gå til det for at se. Her har jeg nogle billeder af skifer fra syd, Skåne og Bornholm. Det, der danner
olie og gas i skifer, jamen det er det organiske materiale. Så en skifer indeholder meget organisk materiale, og kan se, den er ret sort, og det er det organiske materiale. Den er også karakteriseret ved at være meget, som vi kalder det, for tæt. Man har svært ved at se nogle porerum i den. Den er nærmest uigennemtrængelig, ser det ud til. Og det vil jeg lige prøve at vise, fordi hvis jeg tager noget vand her, som, og det er vand her. Nu tager jeg lige sandsten, som jeg havde med, reservoirbjergarten, og putter på, jamen så suger den bare vandet op. Det er fordi, den har større porerum, og der er plads til vandet. Hvis jeg gør det samme med skiferen, og der er sikkert nogen, der har en skiferbordplade derhjemme, jamen så bliver vandet på skiferen, nu hælder jeg det lige af, og man kan faktisk også tørre det af. Det trænger ikke ind i skiferen, den er tæt. Så hvis en skifer indeholder gas, eller olie, det gør den nogle steder, men altså gas, så er man nødt til for at få det ud, fordi den er så tæt, at opsprække den, ellers kan man simpelthen ikke få gassen ud. Og det vil min kollega komme tilbage til bagefter, Søren Frederiksen. Nå, men skifrosen rundt omkring i Danmark, eller hvad hedder det, i verden, forskellige områder, de varierer både udseende og hvad de indeholder sammensætningsmæssigt, men også hvorhenne nede i undergrunden man finder dem. Nogle er blottet på overfladen, altså man kan se dem i brud, for eksempel på Bornholm. Der er der forskellige skiferbrud, eller i Sydsverige. Men andre steder i Danmark, jamen, der er den ned i undergrunden på en 2-8 km dybde, den her skifer, som de kigger efter i de tilladelser, der er givet. Den skifer, den hedder alunskiferen, og det er også den her, jeg har med her. Noget andet, jeg kan sige om den her skifer, det er en meget gammel skifer, også for en geolog. Den er omkring de der 500 millioner år gammel. Så den har også været udsat for forskellige ting igennem geologisk tid. Det interessante er jo så, om den her skifer indeholder gas. Og det, ja, sagen er, det her kort her viser udbredelsen af alunskiferen. Det er den rødbrune farve. Den viser også, hvad for nogle data vi har omkring den her alunskifer. De to boringer, Terne 1 og Slagelse 1, nogle relativt gamle boringer, har gennemboret alunskiferen, men efterforskningsmålet var ikke alunskifer, så vi har ikke ret mange data fra de to boringer. Udover det, så er der lavet nogle forskningsboringer over på Bornholm, og vi har nogle seismiske data. Så for at sige det opsummere, jamen, så er datagrundlaget sparsomt omkring den her alunskifer. Og det er svært at sige, hvad skifergaspotentialet i alunskiferen er. Så det leder mig så frem til det her, den her slide. De amerikanske energimyndigheder udgav i 2011 en rapport, hvor de vurderede skifergaspotentialet rundt omkring i verden her under Europa og også Danmark. De vurderede, at i Danmark der var der et potentiale på 23 TCF. Det siger jeg nok ikke ret meget, men for ligesom at sætte det ind i en ramme, så svarer det til, hvis det er rigtigt og viser sig at være rigtigt, så svarer det til 2-3 gange den produktion, vi har haft fra Nordsøen de sidste 40 år. Så det er et rigtig stort tal. Vores vurdering er, at det her tal det kan være et sted mellem 0 og ja, et eller andet. Vi har simpelthen ikke nok data til at vurdere, hvad potentialet er, og derfor indgår det heller ikke i vores gasprognoser, det her skifergaspotentiale. Vi er nødt til at have nogle flere data på bordet for at kunne vurdere det. Og det næste skridt, det må så være en efterforskningsboring for at komme et svar, komme tættere på svaret. Og dermed vil jeg overgive ordet over de andre lande. Undskyld. Nu tager vi lige Europa først. Jamen, der er også potentialer i de andre lande. Polen er længst fremme omkring skifergas. De har tildelt 109 tilladelser til skifergas efterforskning, og i 2011 mener jeg, at der var en 11 efterforskningsboring, der blev udført, og nogle enkelte af dem blev også fraktureret.
Så der er ret meget aktivitet i Polen omkring skifergas. I Frankrig, jamen, der sker der ikke så meget, for der er der har de simpelthen et moratorium mod skifergas og hvad hedder det, frakturering af skiferen. Det samme gælder Bulgarien. Andre lande som England og Tyskland, de er afventende. De er ved at få sat nogle studier i gang omkring skifergas, både miljømæssige studier og videnskabelige studier omkring, når man frakturerer skiferen. Ja, så det er sådan set hovedpunkterne, hvad der sker i Europa. Det er de samme regelsæt med fra EU selvfølgelig, når vi har med de europæiske lande at gøre. Ja. Martin, har polakkerne fundet noget? Altså, der er nogle steder, hvor man kan sige, at boringerne ikke har påvist noget, men andre steder, der er der påvist gas, og de mener, det er lovende. Her i marts, og det er jo faktisk nu, forventer polakkerne, de polske myndigheder, at komme med en prognose for deres skifergaspotentiale i Polen. Så de ser det som meget lovende, polakkerne. Og nogle af brøndene har også været positive, ja. Men der er et skridt fra, at brøndene er viser, at der er gas til, så skal man til at vurdere, kan man frakturere boringerne, så man kan få gassen ud. Det næste skridt er så økonomisk rentabelt at producere. Så der er flere skridt, så der er et stykke vej endnu. Ja, tak. Andre spørgsmål her? Godt. Tak til Katja Scharmann. Og så er det næste, det er Søren Frederiksen, også fra Energistyrelsen, som skal sige noget om, hvordan man laver en boring, hvordan man tænker på beskyttelse af grundvand, frakturering af lag i undergrunden osv. Værsgo til dig, Søren. Ja, tak for det. Jeg vil først lige introducere den her søjle, som man skal forestille sig nede igennem undergrunden. Det var så lidt mere detaljer i forhold til den skitse, som Katja startede med at vise. Det er en principskitse af, hvordan det kunne se ud et eller andet sted i den nordlige del af Danmark, når man skal ned og prøve at finde noget skifergas. Og vi skal lige lægge mærke til søjlen herude, altså vi snakker om nede i 3 km dybde. Som Katja var inde på, kan det også ligge betydeligt dybere. Men det, som adskiller skiferen i Danmark fra visse andre steder rundt omkring i verden, det er, at i Danmark ligger den ret dybt. Der er nogle steder, hvor den ligger op måske kun i 1000 meters dybde. Og det er en lidt vigtig pointe i forhold til beskyttelse af det, som nemlig er en af vores store bevågenheder, det er at beskytte den grundvandszone, som jo altså ligger heroppe i de øverste 200-300 meter. Men vi skal jo altså ned og have fat i den her skifergas, der ligger nede i, lad os så sige, i det her tilfælde, knap 3 km dybde. Og hvordan kommer man derned? Og det vil jeg prøve sådan med en lille form for en tegneserie, jeg prøver at komme igennem, hvor jeg bibeholder søjlen herude med de forskellige lag ned igennem undergrunden, altså kalk, sandsten, lersten og skifer osv. Og det første, man gør for at komme derned af, det er, at man starter med at sætte et rigtig stort jernrør ned, nogle få meter ned i jorden, med en borerik. Så borer man et hul til en 250-300 meters dybde, og det, der er vigtigt i den her slags med det her hul, det er, at det skal komme ned forbi grundvandszonen. Og når man er kommet derned, og det gør man altså med at bruge sådan en borekrone, som den her, der sidder for enden af en lang stang, og I skal forestille jer op på overfladen, der står der altså et stort maskineri. Jeg skal nok vise nogle billeder af det senere. Når man har kommet ned til det 250-300 meters dybde, hvor man borer med noget boremudder, der består af vand, så man ikke ødelægger grundvandszonen, jamen så tager man et stort stykke stål, en 200-300 meter langt, og jeg skal lige hen, så tager man sådan et stykke jern her, så skal I bare forestille jer, det her, det er en cirka 300 meter langt i den her størrelse, og sætter ned i boringen, og som det viste her, det kunne være sådan en maskine, man bruger til at bore hullet med. Og det næste, man så gør, det er, at man ned igennem røret, altså ind igennem røret her fra overfladen ad, pumper beton eller cement ned, som kommer op på ydersiden her, sådan så vi får et tæt lag mellem
stålrøret, beton og så jorden ude ved siden af. Og det er sådan set den første barriere, der bliver skabt i boringen for at beskytte grundvandet heroppe i de første par 100 meter. Nu tror jeg lige, at jeg fjerner den her igen. Så fortsætter man sådan set bare dernede af. Man laver det næste hul størrelse. Det bliver selvfølgelig lidt mindre, fordi nu har man sat det her store jernrør. Og så bruger man sådan set bare videre ned til et passende sted, hvor man kan finde en lersten, som er god at sætte det næste foringsrør i. Så sætter man det ned. Og så sætter man sådan set bare en gang cement ned igen. Og så har vi to barriere heroppe imod grundvand. Selvfølgelig kan der gå et eller andet galt under den her cementering, sådan så at det ikke bliver tæt, men det er jo selvfølgelig noget af det, man skal påse, når man skal gennemføre boringen, og det bliver lavet på en fornuftig måde. Og den her boreteknologi, det er sådan set nøjagtigt den samme, man bruger, hvad enten man leder efter skifergas, eller man laver geotermiske boringer, eller man leder efter konventionel olie og gas. Så det er noget, vi har god erfaring med i Danmark. I øjeblikket bliver der boret geotermiske boringer over ved Viborg, og de seneste års tid er der lavet to efterforskningsboringer efter konventionel olie og gas i Danmark. Og så for det ikke skulle blive alt for ensformigt, så skal man bare forestille sig, nu borer man altså den næste tak ned og kommer ned i de her lag, hvor vi håber, at der er noget skifergas. Og det, der jo så er vigtigt, det er, når man borer den her hulsektion, før man sætter det her foringsrør ned, det er, at man får taget nogle gode prøver af den her skifergas. Eller, undskyld, ikke skifergas, men af skiferen, den sorte, som Katja havde herovre, så man kan få taget nogle prøver op til overfladen og få analyseret, om der er noget gas ind i. Og skulle det blive nødvendigt at bore dybere ned, jamen, så fortsætter man sådan set bare med en huldimension mindre, indtil man er nede i de dybder, man ønsker. Umiddelbart vil jeg gætte på, at det begynder at blive lidt uøkonomisk, hvis man kommer ned over på den anden side af 5 km, fordi så bliver det lidt dyrt at lave boringerne. Det næste, der så skal ske, det er, lad os nu sige, at vi er i den heldige situation, at de prøver, man har taget op af skiferen, viser, at jamen, det kunne egentlig godt være, at vi kunne prøve at producere noget fra de her lag. Jamen, så sætter man inde i det sidste satte store jernrør, der sætter man et yderligere jernrør, det sætter man fast med nogle pakninger hernede i bunden, og så er der vand her på ydersiden af, og så vil man prøve at lave det, som Katja omtaler, som en fraktur, nogle sprækker ude i de her lag, og det er simpelthen for at få lavet nogle sprækker inde i den her skifer, så gassen kan flyde til. Og det gør man simpelthen ved at pumpe en masse vand ned, og det vand, det er tilsat sådan nogle små keramiske kugler, som når man pumper ned under højt tryk, så laver man nogle frakturer, som forplanter sig i forhold til det spændinger, der er nede i jorden. Men det vil typisk være nogen, som er en cirka 100 meter lange, måske op til 50 meter høje på den størrelsesorden. Og i det vand, der er så tilsat de her keramiske kugler, og når man så tager trykket af, så lukker de her skabte frakturer ned i jorden, de lukker sig sammen, så ligger de her kugler indeni og laver den her forbindelsesvej for gassen ind til boringen ude fra lagene, altså ude fra skiferlagene, og så ind i boringen. Det er ikke nogen ny teknologi, selvom man måske skulle tro det. Det er en teknologi, man har kendt i over 50 år, og i Danmark er den også brugt i stort mål ude i Nordsøen. Der er mange af de kalkfelter, vi har derude, dem kunne vi simpelthen ikke producere fra, hvis ikke man brugte den her fraktureringsteknologi. Der er 130 boringer cirka ude i de danske felter i Nordsøen, hvor den her teknologi er brugt, hvor der er lavet en 10-20 frakturer i hver boring. Og sidste år blev der lavet over 35.000 af de her jobs i USA, hvor der i alt er lavet over 1 million af dem. Så det er ikke nogen ny teknologi, men det er en meget omstridt teknologi. Det er jeg udmærket klar over. Man bruger blandt andet en masse vand for at lave de her frakturer. Man kan komme op på at bruge en 10-15.000 kubikmeter vand. Og det er et af de store issues, der er i USA. Det er det store forbrug af vand. Noget af det, som der bliver undersøgt og arbejdet meget med, det er, om man kan bruge havvand til at lave de her frakturer i stedet for. Det er jo den teknologi, man bruger i Nordsøen. Der har man jo masser af vand lige uden for platformene. Så der bruger man havvandet til det. Så det vil
vil jeg gætte på, noget, man vil kunne bruge, når man skal lave frakturer på land. Det er i hvert fald også noget, der arbejdes med i USA, ved jeg. Og en af de ting, som er karakteriseret det danske, skal vi kalde det, skifergas-play, det er, at der er den her store afstand mellem lagene, hvor skifergassen er nede i undergrunden i forhold til, hvor grundvandet er henne. Og det er jo en af de ting, som har der har været rigtig mange historier fremme på forskellige websites og den berømte film Gasland, som nogle af jer muligvis kender, hvor der har været historier fremme om forurening af grundvand fra skifergasboringer. En af de mest berømte billeder, der er fra den her Gasland-film, det er en vandhane, som en herre sætter ild til, mens der løber vand ud af den. Og det fremgår af filmen, eller i hvert fald sammenhængen, at det skulle være i forbindelse med, at der var lavet skifergasboringer på hans jord. Det er nu ikke helt den sandhed, som jeg har opfattet. Det er et spørgsmål om, at de boringer, som han producerer sit vand fra, det er nogle meget overfladenære boringer, der går ned i grundvandszonen. Men nede i grundvandszonen, der er også nogle andre lag, som indeholder organisk materiale, som der bliver skabt metan i. Så det, vi i Danmark kalder sumpgas, også kender i masser af områder, specielt op i det nordjyske, hvor man har problemer med det. Så den brændende vandhane, der er i Gasland-filmen, den har i hvert fald ikke noget med skifergasboringer på mandens jord at gøre. Men den har der været med til at sætte fokus på problemstillingerne. Det var sådan set det, jeg havde forestillet mig at sige om det. Ja, tak til Søren. Er der nogle spørgsmål til Søren? Per? Kunne du sige lidt mere om din vurdering af den reelle risiko for, at der sker forurening af grundvandet? Fordi nu var det et eksempel på noget, som ikke var det, men noget andet. Men altså, hvad er erfaringen med det? Søren? Jamen, de risici, der er forbundet med forurening af, lad os tage grundvandsproblematikken, som er nok af den, der har været mest omtalt. Når man laver de her frakturer, så skal der en masse vand til, og der skal også alle de her keramiske kugler, der køres til. Og til det vand er der også tilsat nogle kemikalier. Og de bliver håndteret på overfladen, de bliver kørt til i lastbiler typisk. Og en del af de tilfælde, jeg har set omtalt i litteraturen rundt omkring, hvor der har været forurening af grundvandet, det er typisk kommet fra spild på overfladen, når man har håndteret kemikalierne på overfladen. Der kan selvfølgelig også være den risiko, at nogle af de her cementeringsjob er gået galt, sådan som man ikke har fået isoleret lagene. Altså der er jo cement omkring alle de her casing og alle de her foringsrør. Og der kan jo også være nogle af de jobs, der kan gå galt, sådan så der kan sive noget op, gas den her vej op igennem og komme op i grundvandet. Så det er da også en af de risici, der er, som man må påse, når man udfører jobsene her og får placeret cementen, at man sikrer sig, at man har nogle fornuftige procedurer omkring det. Men typisk vil det være spild fra overfladen, som nok er den største risiko for forurening af grundvandet, vil min vurdering være. Ja, og ministeren? Forstår du rigtigt, at det er simpelthen trykket, altså vandtrykket, der skaber sprækken, og så putter man kemikugler ind for at holde sprækken åben, om man så må sige, så gasser kan. Hvad bruger man så kemikalierne til, om man så må sige? Det er det ene spørgsmål. Det andet er, forsvinder den sprække så, altså forsvinder altså på sigt? Eller hvad sker der med de der kemikugler? Altså, med hver erfaring ude fra Nordsøen? Sådan. Jamen det er trykket med det her vand, der er tilsat forskellige kemikalier. De kemikalier, der bliver tilsat, det er typisk nogen for sådan nogle kugler, de kan ikke være i almindelig vand. Hvis det er almindelig vand, som du har i glaset, så vil kuglerne falde hurtigt til bunds. Så der har man tilsat lidt kemikalier, så det bliver mere viskøst. Altså så kuglerne kan holde sig svævende i vandet, kan du sige. Så bliver der også tilsat nogle kemikalier, som gør, at hvis der er en lille smule ilt eller noget andet i vandet, så vil der kunne gro bakterier ned i boringen. Så for at modvirke det, så tilsætter man noget, som sørger for, at der ikke kan gro bakterier ned i boringen. Altså det samme, som man putter i swimmingpools og sådan noget, for at hindre bakterievækst i vandet. Og så putter man også noget ind i forhold til, der kan måske være brug for lidt syre i boringen, men det er ikke det, der har effekten nede i lagene. Det, der er effekten med opsprækningen, det er den rent tryk og volumen, der gør. Og man skal forestille sig, at de sprækker, man laver, måske er maksimalt et par millimeter tykke. Og så bliver de her kugler, altså de bliver liggende derinde, når man tager trykket af. Og
producerer vandet tilbage. Der er jo noget af vandet bliver dernede, men noget af vandet kommer tilbage, når man producerer gassen. Og så vil de her kugler blive liggende derinde. Og selvfølgelig efter, eller ikke selvfølgelig, men når den har ligget der i måske mange år, så bliver det klemt lidt mere sammen. Men det er som kugler, der er lavet af keramisk materiale, som er meget kraftige, meget stærke. Så der kan være behov for, måske efterfølgende, når den har fungeret boringen i nogle år, at lave nogle nye frakturer. For dels at få adgang til nogle andre dele af skiferen for at producere, men også hvis nogle af de frakturer, man har lavet, ikke fungerer så godt længere. Ude på Nordsøen har man gode erfaringer med de frakturer, man har lavet. De har faktisk, mange af dem fungeret i, på den anden side af både 10 og 15 år. Uden at man er nødt til at lave nogle nye. Ja, tak. Vi er jo nok ved at stille nogle miljøspørgsmål noget, men hvad er det for nogle kemikalier, kunne man måske lave som overgang til dig? Altså, hvad er det for noget? Ja, det er typisk sådan noget, som du putter i tandpastet. Det der skulle gøre det mere viskøst. Og så er det lidt nogle syre. Så kan du, det kunne også være, hvad er det, man putter i hvad hedder det? Det du putter i swimmingpools. Klor, det var det ord, jeg sad lige efter. For at være bakteriedræber. Men det er klart, at nogle af de her kemikalier, det er selvfølgelig noget, der skal være styr på, og det man putter ned i. Og det er også noget af det, som mine kolleger fra Miljøstyrelsen vil fortælle lidt om reglerne om. Tak. Og så har vi lavet overgang til de to kontorchefer fra Miljøministeriet. Og den første, jeg skal give ordet, det er... Nej, ja, tre skal jeg give ordet til. Undskyld. I må finde ud af rækkefølgen. Der står Olof Engberg først. Ja, det er dig. Det er dig, der skal starte. Okay, godt. Og det, der står, I skal sige noget om alle tre, det er miljøregulering og miljøaspekter i relation til efterforskning og indvinding af skifergas. Værsgo. Tak for ordet, og tak fordi vi må komme i dag. Jeg hedder Olof Engberg fra Naturstyrelsen, og jeg vil starte med at sige lidt om nogle regler, vi har om miljøvurdering. Derefter vil min kollega Inger Bergmann fortælle lidt om vandindvinding og naturbeskyttelse, og til sidst Dorte Hermansen om de regler, der gælder for affaldshåndteringen. Hvis vi starter med de regler, vi har for miljøvurdering, så kaldes de populært og normalt VVM, og det er en forkortelse af vurdering af virkning på miljøet, og det er nogle regler, der stammer fra et EU-direktiv. Og de regler, de omfatter en lang række angivende projekter, og herunder også efterforskningsboring og udvindingsboring i forbindelse med skifergas. Formålet med de her regler, det er at foretage sådan en helhedsvurdering af, hvordan det her projekt det virker på miljøet, og så også sørge for at få inddraget offentligheden undervejs i gennemførelse af det her projekt. Processen omkring de her VVM-regler, det er så at sige i to step. Man har en indledende vurdering, som i direktivets terminologi kaldes en screening, og det er den, jeg vil starte med at sige lidt om. Og den starter på den måde, at bygherren anmelder sit projekt til den ansvarlige miljømyndighed. Det er i det her tilfælde kommunen, og bygherren det er altså så den, der vil bore efter skifergas eller lave en efterforskningsboring. Så kigger kommunen på det her projekt og overvejer, hvad er det for en slags projekt, og hvor ligger det henne? Og hvad kan de potentielle miljøpåvirkninger være ved lige præcis det her projekt og den her placering? Og hvis formålet med det her, det er så at lave en indledende vurdering af, om projektet kan have en væsentlig indvirkning på miljøet. Hvis kommunen når frem til det ikke er tilfældet, så stopper sagen her efter VVM-reglerne. Og hvis kommunen vurderer, at projektet kan få en væsentlig indvirkning på miljøet, så går man videre til den egentlige VVM-procedure, som kommer her. Og den egentlige VVM-procedure, den starter med, at det projekt, der er anmeldt til kommunen, det bliver sendt ud i offentligheden i det, der kaldes ID-fasen. Og formålet med ID-fasen, det er, at offentligheden har mulighed for at fremkomme med idéer til projektets gennemførelse. Det kan være andre måder at gøre det på. Nu ved jeg ikke, hvor mange måder man kan bore et hul i jorden på, men det kan være i forhold til anlægget på jorden og transport af stoffer til og fra anlægget. Det er sådan set alt, hvad der er i spil her. Den offentlighedsfase, den er normalt fra 14 dage og op efter, og det fremgår normalt ved offentlig annoncering. Så skal man også høre de miljømyndigheder, der kan mene noget om det her. Det vil i første omgang være os i Miljøministeriet, Miljøstyrelsen og Naturstyrelsen, men jeg vil altså heller ikke udelukke, at Energistyrelsen også kan være relevant myndighed i den her sammenhæng.
Når man så har indkaldt de her idéer og hørt Miljømyndigheden, så skal man lave det, der hedder en egentlig VVM-redegørelse. Og den skal beskrive projektet, og så skal den beskrive de omgivelser, projektet er placeret i. Og så skal man altså lave sådan en helhedsvurdering af, hvad er miljøpåvirkningen af det her projekt. Og der opererer man med det, man kalder et meget bredt miljøbegreb. Det er så at sige alt, hvad der bevæger sig i miljømæssige hensyn, som skal indgå i den her VVM-redegørelse. Og det, jeg nævnt her, det er nogle eksempler, men altså mennesker, jordbund, vand, luft, klima og landskab. Og der kommer mere til flora og fauna, og jeg kan ikke huske hele listen i hovedet. Og så skal den her VVM-redegørelse så også beskrive, hvad har man så tænkt sig for at imødegå de miljøpåvirkninger, der må være af det her projekt. Når man har lavet den her VVM-redegørelse, så skal man inddrage offentligheden på ny, og det betyder, at den skal sendes i offentlig høring, og det skal man gøre i mindst 8 uger. Og det foregår også typisk ved offentlig annoncering. I den periode så har offentligheden mulighed for at komme med indsigelser og argumentere for, om det her det er en god eller dårlig idé, eller om den bør gøres på en anden måde, end der er lagt op til VVM-redegørelsen. Og på baggrund af den her samlede pakke, så skal kommunen så afgøre, men om man vedfører VVM-reglerne vil tillade eller give afslag til det her projekt. Yes. Ja, tak. Tak for det. Der var ikke spørgsmål, så vidt jeg kunne se, så vi går videre til Inger Bergmann. Værsgo. Tak skal du have. Ja, og jeg vil fortsætte med grundvandsbeskyttelsen, og der er 2 hensyn her at tage. Der er både en beskyttelse, der handler om vandmængden, fordi som vi hørte før, så bruger man betydelige mængder vand til at bore det her mudder op for at komme ned til skifergassen. Og så er der selvfølgelig også forureningsbeskyttelsen. Jeg vil koncentrere mig mest om mængden, og så kommer dårligt mere ind til de beskyttelsesforanstaltninger i forhold til kemikalier og så videre. Men grundvandsbeskyttelsen er i virkeligheden dækket af vandforsyningsloven, som har det formål at sikre, at der sker en samlet planlægning og en vurdering, der sikrer tilstrækkelig og kvalitetsmæssigt tilfredsstillende vandforsyning. Og i og med, at vi i Danmark bruger grundvandet til, som drikkevandskilde, så er der her et hensyn, der skal tages. Der er også en anden væsentlig lov at nævne, det er miljømålsloven, der har et formål, for, der fastsætter rammer for, hvordan man skal beskytte vandmiljøet. Altså det gælder både vandløb og søer og kystvande og grundvand. Og her er der indbygget nogle miljømål, som siger, at man skal beskytte og forbedre og restaurere osv., men sørge for, at balancen mellem indvinding og grundvandsdannelsen med henblik på at opnå god grundvandstilstand skal opnås. Og det betyder altså, at der er nogle regler her for at sikre, at man ikke uhemmet tager grundvand op, så der ikke er for eksempel nok til drikkevandet. Der er så et krav til, at kommunerne skal ind og lave en indvindingstilladelse, når man skal i gang med at indvinde sådan nogle store mængder her. Og det gælder altså både, hvis man bruger grundvand, men også hvis man bruger overfladevand, hvis man skulle gå i gang med at bruge havvandet, som der også blev nævnt før. Kommunen går så ind og vurderer, den her indvinding påvirker den omgivelserne, og hvad er følgerne heraf? Altså, hvordan ser grundvandstanden ud? Er der nedgang i vandføring og i vandstanden i vandløbene, for eksempel, der gør, at der er en ubalance? Og der skal afvejes hensynet til erhvervslivets behov og tilstrækkelig vandforsyning og natur- og miljøbeskyttelse. Det er så kommunen, der går ind her og vurderer, om den her mulighed er til stede. Ja. Så vil jeg gå over til naturbeskyttelsen, som så også er væsentligt i denne her sammenhæng. Og der har vi en naturbeskyttelseslov, som fastsætter nogle regler om, hvordan man værner om landets natur og miljø, så samfundsudviklingen kan ske på bæredygtig grundlag og i respekt for menneskets livsvilkår og bevarelse af dyre- og planteliv. Og her er defineret særligt 3 særlige beskyttelsesområder, som kræver nogle særlige ting, hvis man havde sinde at gå ind og overveje at bruge sådan nogle steder. Det er dels paragraf 3 områder, hvor der er defineret nogle særligt beskyttede naturtyper, og det er sådan noget som heder og moser og enge osv. Og der er forbud mod at ændre tilstanden. Der er dog mulighed for dispensation i helt særlige tilfælde hos kommunen. Så er der de fredede områder, hvor fredningsnævnet beslutter fredning, og der er en meget begrænset dispensationsmulighed. Og så er der nogle Natura 2000 områder, som jo også er dikteret af EU-direktiver, hvor man helt konkret skal hen og vurdere, hvis der skal gøres noget her under hensyn tagen til naturen. Og så vil jeg give Dorte ordet for at sige noget om kemikalieforbruget og affaldet. Ja, og jeg har delt mit kort indlæg op i 2 i virkeligheden, hvor jeg kort redegør for de 2 forskellige spor eller tilgange til reguleringen af det her. Det ene, det er den regulering, der retter sig mod de stoffer, som kan finde anvendelse, som altså er tilladt eller lovligt til den her brug. Og den anden er den del af reguleringen, som retter sig imod
de emissioner og driften af de anlæg, som anvendes under henholdsvis undersøgelse eller egentlig indvinding af skifergas. Og den første del af den her regulering er reguleringen af de kemiske stoffer, og herunder anvendelsen af stofferne. Det sker i dag i absolut først og fremmest ved EU-regulering. Det vi kalder REACH-forordningen. Det er kort for registrering, vurdering og accept eller autorisering, godkendelse af kemikalier. Det er en regulering, der er baseret på, at industrien har et ansvar for både sikker produktion og anvendelse af kemikalier. Det vil sige, at det er industrien, der tilvejebringer data, vurderer risiko ved de forskellige former for anvendelse og sikrer, at stof og den tilknyttede anvendelse bliver registreret. Det skal ske hos den EU-institution, som er oprettet hertil, den hedder ECHA. Der er fastsat nogle tidsfrister for, hvornår at, der skal ske en registrering for en fortsat lovlig anvendelse af de her stoffer. Den tidsfrist den er differentieret efter, hvor store mængder og hvor farligt stoffet er. Og man kan sige, at for alle betydende mængder, så skulle registrering af stoffet for fortsat lovlig anvendelse være sket 1. december 2010. Den registrering, som den ansvarlige bruger eller markedsfører stoffet indsender til ECHA, skal indeholde data om stoffet. Den skal indeholde risikovurdering af de scenarier, hvor man bruger stoffet. Og den skal også indeholde data om, hvordan man for eksempel emballerer og så at sige, beskriver stoffet uden på emballagen. Det, der sker, det er, at den her bruger eller markedsfører stoffet anmelder sammen med en række kendte anvendelser. Der kan være en variation over det her tema, der består i, at man kan tage et kendt og analyseret stof og sige, nu vil jeg bruge det til noget andet. I det tilfælde, så skal der laves en ny analyse af, hvad er så risikoen ved at bruge stoffet i nye sammenhænge. Og det kan enten ske ved, at den, som står for stoffet, som putter det på markedet, gør det, eller også så kan det kræves, at den, som har tænkt sig at bruge det til noget nyt, det man kalder downstream-brugeren, selv gennemfører sådan en risikovurdering og efteranmelder til ECHA. Og hvor bringer det så også hen i forhold til de stoffer, som måtte blive anvendt i dag? Det man kan sige, det er, den forløbige konklusion er, at de stoffer, der bringes i anvendelse, bør være, i hvert fald hvis de skal bruges inden for meget kort tid, registreret hos ECHA. Det er ikke det samme som, at anvendelsen til fracking er registreret hos ECHA. Og det ved vi faktisk ikke endnu, om det er. Det er en meget, meget omfattende database, og det kan ikke udelukkes, at der ligger en registrering af et stof også til anvendelse til fracking på land. Men det har vi ikke kunne få verificeret fra ECHA endnu. Så det er vel den helt korte status for, hvordan det er. Jeg vil gerne i den sammenhæng sige, at det er jo en af de ting, som man kan oplyse i forbindelse med, at man som kommune tager stilling til konsekvenserne af at gennemføre sådan en boring, fordi man kan bede om at få databladet, altså det, som markedsføreren af stoffet har registreret hos ECHA. Og så kan man selvfølgelig op på, om der er sket en efterfølgende registrering til anvendelsen. Det kan den ansvarlige for boringen gennemføre. Det var sådan helt kort om en i øvrigt meget omfattende og i detaljen kompleks regulering af selve stofferne. Så er der reguleringen af anlæg og emissioner, og det har jeg delt op, som jeg siger, men altså, der er en mere omfattende og mere intens regulering af egentlig udvinding af skifergas. For egentlig udvinding af skifergas, der er der tale om et, det vi kalder et selvstændigt godkendelsespligtigt virksomhed, som skal have en godkendelse udarbejdet efter reglerne i Miljøbeskyttelseslovens kapitel 5. Og i godkendelsesbekendtgørelsen, den godkendelsesprocedure og den godkendelse, der skal foreligge for den her type af aktivitet, er også undergivet alle de regler, der stilles, alle de regler og krav, der er formuleret i det såkaldte IPPC-direktiv, altså den europæiske regulering om forebyggelse og kontrol med forurening fra industrielle anlæg, så den er ganske indgående og inddrager også offentligheden i form af en høring over miljøgodkendelse osv.
Det er sådan, at anlæg fra sådan anlægets affaldsproduktion deler sig i to. I det omfang, at der skulle være affald, som kan genanvendes, så skal det overdrages til godkendte genanvendelsesanlæg, mens kommunen har en særlig rolle i forhold til det, der skal forbrændes eller deponeres. Det skal anvises til typisk helt konkrete anlæg af kommunen. Så det, der så måske som det første er praktisk, nemlig spørgsmålet om, hvad for en regulering er der ved gennemførelse af selve undersøgelsesboringen. Det, man kan sige, det er, at undergrundsloven fungerer i den her sammenhæng som en slags særlov i forhold til miljøbeskyttelsesloven, for så vidt angår varetagelsen af grundvandsbeskyttelseshensynet i den zone, hvor man borer ned. Det er det, som Søren Frederiksen også redegør for. Så der er ikke en selvstændig supplerende godkendelse efter miljøbeskyttelsesloven til det. Det, man så gør, det er, at til en række af de her undersøgelsesboringer er der også knyttet en i hvert fald indledende affaldsbehandling. Og det, man må gøre, det er, at man må ind og se på, om den indledende affaldsbehandling er så vidtgående, at der er tale om, at der er knyttet et egentligt affaldsbehandlingsanlæg til også undersøgelsesboringen. Hvis der skulle være det, så er sådan et affaldsbehandlingsanlæg i udgangspunktet selvstændigt godkendelsespligtigt. Det, vi sådan umiddelbart har fået oplyst, det er, at det eneste i godsøjne, der sker, det er, at man trækker altså de her nedbrudte geologiske materialer op sammen med vand, ser vandet fra og sender det ned igen og lægger det geologiske materiale tilsat, hvad man måtte have brugt af kemikalier til side og får det afhentet til behandling på andre anlæg. I så fald er der ikke et egentligt affaldsbehandlingsanlæg. Og så er der ikke en selvstændig godkendelsespligt. Betyder det så, at det i princippet er ureguleret? Nej, det betyder, at det er kommunen, der efter en konkret vurdering af, hvad for nogle kemikalier er der involveret, hvilken aktivitet er der i øvrigt omkring boringen, vurderer, hvilke behov er der for at fastsætte krav til aktiviteternes udførelse, maksbelastning i form af støj og luftforurening, affaldshåndtering osv. Det sker efter helt konkret påbudshjemler i Miljøbeskyttelsesloven, paragraf 42, for så vidt angår det med emissionerne, altså luftforurening, eventuelt spildevand, og paragraf 46, for så vidt angår selve håndteringen af den indledende oplæring af affald. Det var meget ultrakort. Ja, også tak til Dorte Hermansen, der kontorchef i Miljøstyrelsen. Tak for oplæggene. Vi går til en spørgerunde. Jeg skal også gøre opmærksomhed på til udvalget, at Peter Britzer fra GEOS, statsgeolog, også er til stede, så hvis der nu er nogen, der vil have nogle spørgsmål der. Det er jo en teknisk gennemgang, så det må vi lige gøre os umage med, at det ikke er sådan en politisk statement, vi har brug for. Hvem vil lægge ud? Rasmus Helveg Petersen. Men tak for gennemgangen. Det er spændende, men jeg kunne ikke rigtig forstå ud af oplægget, hvorfor der er et moratorium på det her i Frankrig. Hvad det er, der har drevet dem politisk til at sige, at den går ikke. Det vil jeg egentlig gerne have uddybet. Ja, hvem vil det? Hvem ved det? Men ved noget om det? Katja? Jamen altså forhistorien i, hvad hedder det, i Frankrig, det var, at der var nogle undersøgelser i gang. Man havde lavet forskellige forespørgsler politisk, og til sidst konkluderede man så, at det ville man ikke have. Og yderligere ved jeg faktisk ikke om det. Og så vedtog man det ved lov, ikke? Ja. Lars Christian Lilholt. Tak for en meget flot og grundig gennemgang. Kan man sige noget om økonomien i det her? Altså, hvad vil det koste? Hvis man skal i gang med det her, altså, hvad er der overhovedet noget, der er ved at arbejde videre i, rent inden for sådan en forsvarlig økonomisk ramme? Ja, er der nogen, der kan det? Prøv at lægge ud, skal Søren supplere. Altså, sådan helt over... Helt overordnet, så det man planlægger i første omgang, det er en efterforskningsboring, som er budgetteret til at være godt 200 millioner kroner, eller deromkring 250 millioner kroner. Når der er selskaber, der er villige til at bruge penge
så mange penge, uden at have nogen som helst sikkerhed for, at der er noget, der er rentabelt, så siger det noget om, at der er nogen, der ser et økonomisk potentiale i det. Men der er for mange usikkerheder på nogle andre tidspunkt til, at vi kan sige noget om, hvordan det kunne hænge sammen. Søren Frederiksen, har du mere? Ja, bare for at til. I USA, der er det jo sket det, at skifergas har jo nærmest slået bunden ud af det amerikanske naturgasmarked med stærkt faldende naturgaspriser. De er jo blevet selvforsynende med naturgas i USA, primært på grund af alle de her mange boringer, der bliver lavet til skifergas i USA. Så der er kommet økonomi i det i USA, men det er jo ikke det samme som at sige, at der kan komme økonomi ud af det i Danmark. Der er andre forskelle mellem Danmark og USA på, hvordan det her er reguleret. Der er også forskel på, hvor dybt shalegassen ligger. I USA er der mange steder, hvor den ligger ret højt oppe, og dermed er boringerne betydeligt billigere at lave, end de ville, hvis, lad os nu antage, at der ligger nede 3-4 km dybde i Danmark, så er boringerne ret dyre at lave i Danmark i forhold til visse steder i USA. Så man kan ikke lige umiddelbart sammenligne Danmark og USA. Tak. Jeg har selv et spørgsmål omkring EU. Altså det synes jo næsten, det lyder som om, at al lovgivning her, det er, vi henholder os til i den her sammenhæng, det er EU-lovgivning. Det er jo ikke ret meget, kun meget små afvigelser. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kan mere om det. Jeg har bare forstået, at både Europaparlamentet og også kommissionen har nogle overvejelser om, at der burde være mere lovgivning, og i hvert fald man skulle arbejde mere med at få undersøgt, om der var behov for noget mere supplerende lovgivning på det her område. Det er vist både en miljødiskussion på det, I har nævnt, men det er vist også en klimadiskussion omkring noget metan. Udslip, så vidt jeg har forstået det. Er der nogen, der kan svare på det? Ja, Katja Snarman. Jamen, der er forskellige studier og undersøgelser i gang på EU-niveau, både omkring, om de direktiver, der er implementeret, om de kan håndtere skifergas. Det er en ting, og så også med de miljømæssige problemstillinger omkring skifergas, om det skal undersøges nærmere. De er ved at lave de studier, de forventer at være færdige enten lige før omkring sommeren her i år, eller lige efter. Så må vi så se, hvad der kommer ud af dem. Så de er i gang med en masse. Ja, tak. Ministeren? Ja, jeg beklager over for udvalget. Det er også min egen tekniske briefing her, så jeg har forskellige spørgsmål. Jeg har faktisk tre spørgsmål til jer, nu vi også har miljøfolkene her. Altså det affaldsprodukt, du snakker om, Dorte, er det, når man har puttet vandet med kemikalier ned og fået fraktionerne, og så tager man noget af vandet op igen, eller når man tager gassen op, så er der et spildprodukt, så renser man det, så man får noget rent vand igen, som man kan bruge og sende ned igen, og så har man et restprodukt. Er det der, hvor der er fare for kemikaliespild? Eller det er bare lige for at sige, altså, hvad er det for noget affald, vi snakker om, og i hvilke mængder? Og i direkte forlængelse af det, jeg kan huske, galt, at vi for mange år siden forhandlede den nye lov på miljøbeskyttelse. Der lå jo nogle af de store, altså store industrianlæg stadigvæk i staten, miljøvurdering af dem. Vil det her ikke være noget, der har en størrelsesorden, der gør, at det måske ikke er kommunen, men måske nærmere staten, der skal ind og vurdere, fordi det også er sådan forholdsvis specialiseret, eller skal man op i noget meget større, før det er relevant? Og det sidste, jeg har, som jeg tror vil interessere udvalget, det er, når man har sagt ja til en forsøgsboring, og jo faktisk lavet de første ret store omkostninger med at få kommet derned af, hvad har man, altså, så skal der selvfølgelig laves en miljøvurdering. Hvis den miljøvurdering så falder rigtigt ud, har staten nogen bremseklodser for at sige det rent ud, eller er det så bare, når man siger ja til forsøgsboringen, så har man sådan set også sagt ja til udvindingen, hvis miljøforudsætningerne i øvrigt tillader det. Hvad er egentlig processen her, fra man siger ja til forsøgsboringen, til man begynder at hive gas op? Ja, tak. Vi ser, hvem der byder sig til. Hvem var det? Hvem byder sig først til? Det gjorde Dorte Hermansen. Ja, hvis jeg må få lov at besvare ministerens spørgsmål i omvendt rækkefølge, så vil jeg i forhold til svaret på spørgsmål 3 blive suppleret af Olof, tror jeg. Det er to særskilte godkendelses
forløb. 2 særskilte miljøvurderinger og 2 særskilte godkendelser. Når man går fra henholdsvis undersøgelsesboringer til egentlig udvinding. Og reguleringen af udvindingen, alle de aktiviteter, der knytter sig til en udvinding, er mere intens. Og inddragelsen af offentligheden er også mere omfattende, ikke mindst på miljøområdet, end den er for gennemførselen af en undersøgelsesboring. Det var det ene spørgsmål. Så er der spørgsmål om, hvad er det for noget affald? Der er affald af forskellige karakterer. Der er affald fra selve driften af anlægget, som i virkeligheden også kan være olieaffald fra simpelthen at drive boremaskinen osv. Men det er affald, som ligner almindelig industrielt affald. Så er der en fraktion af det her affald, som har en karakter, der gør, at vi ser ikke særlig meget af det i Danmark, for vi har ikke ret meget egentlig minedrift i Danmark på land. Og karakter af mineaffald, som er typisk langt mere forekommende i steder som Sverige og Frankrig, hvor de har en egentlig minedrift. Og det er sådan, at det almindelige affald reguleres relativt ukompliceret inden for rammen af den regulering, vi har i dag, mens at der vil være en øget opmærksomhed på det egentlige mineaffald. Og det mineaffald, det er sådan set både det vand med indholdet af geologisk materiale, som man trækker op fra boringen i takt med, at man borer ned. Det vil jo være noget vand, som indeholder både de kemikalier, som man tilsætter, og så det geologiske materiale, og det ser man ud. Så har man en fraktion, som reelt er spildevand, som man måske genbruger igen, sender ned i boringen igen i en eller anden cyklus, og så har man noget materiale, som er det her slam, som man så efterfølgende behandler typisk på anlæg, som tager det ind, lad det tørre ud, og som så deponerer det. Så det er sådan helt kort forskellen. Man vil have noget almindeligt affald, og så vil man have det her affald i form af noget spildevand. Det kan man behandle på, og man kan ende i den situation, at det spildevand bliver til, hvad vi kalder flydende affald, fordi det ikke kan udledes. Det kræver, at man tilsætter ganske mange kemikalier, også farlige kemikalier, som man ikke kan håndtere i almindelige spildevandsanlæg. Så det er nok ikke det mest oplagte, kan man sige, affaldsfraktion fra en undersøgelsesboring. Men det kan være relevant at interessere sig for i forhold til en egentlig udvinding. Så det var så spørgsmål 2, og det næste, det er så, hvilken myndighed. Og så tilstår jeg her, at mit umiddelbare bud ville egentlig også have været, at det var staten, der ville varetage godkendelsen af indvindingen af gas på land. Men det er der altså ikke i den eksisterende godkendelsesbekendtgørelse. Resultatet efter den deling af virksomhedsgodkendelser, der fandt sted i forbindelse med strukturreformen omkring 1. januar 2007, det var indvinding og raffinering af mineralolie blev en statslig godkendelse, af det blev en statslig opgave, mens den anden sagsgruppe blev lagt til kommunerne. Suppleret med en særlig aftale om DONG, og alle DONGs aktiviteter på land, således at DONG er undergivet statlig godkendelse. Der vil blive set på godkendelsesbekendtgørelsen nu igen i forbindelse med implementering af et nyt sammenskrevet direktiv om håndtering af industrielle emissioner. Så det er status i dag, at skulle der komme en sag om indvinding, så er udgangspunktet, at det er en kommunal opgave. Den kan indkaldes med call-in-beføjelsen i Miljøbeskyttelsesloven, hvis man ønsker det. Tak for det. Og så var Olof Engberg lige tilføje. Ganske kort supplere. Altså, der skal laves VVM-redegørelse både for et efterforsknings- og et boringsprojekt. Og ministeren spurgte, om der så at sige var statslige bremseklodser i det, og det er der jo i den forstand, at miljømyndighederne skal høres over projektet. Og det, vi som miljømyndigheder kan udtale os om, det er, om det projekt kan gennemføres inden for rammerne af de gældende regler. Og det er jo dem, vi administrerer henhold til at konstatere, at vi har grænseværdier eller andre miljøbeskyttelsesregler bliver overtrådt. Så vil vi jo sige, at så kan projektet ikke gennemføres lovligt. Og det skal kommunen så tage konsekvensen af og give afslag. Og kan de ikke finde ud af det, så kan den afgørelse jo påklages til Natur- og Miljøklagenævnet. Tak. Tak for grundige svar. Jens Jol har bedt om ordet, og vi har 2 minutter tilbage, Jens. Så det er dig, der får det sidste spørgsmål, og den, der svarer, får også det sidste svar. Men det kan være, man kan sige noget, spørge lidt om hinanden på gangen. Værsgo, Jens.
Nej, men det er kun for at, først og fremmest selvfølgelig tak for gennemgangen, som man bliver en del klogere af. Men hvis man skal være sådan lidt hård, så er det... Det er stadig ikke sådan helt klart, hvad det er, der er det potentielt usikre i det her. Eller, altså, forstå mig ret, der bliver redegjort meget korrekt for, hvordan vi beskytter efter miljøreglerne. Og de er alle sammen sådan nogle, som er nødt til at vurdere konsekvenserne for miljøet. Og det er vi jo enige om, og det er jo altid tilfældet. Men er usikkerheden så i virkeligheden, at man ikke er helt sikker på, hvad det er, man skal lede efter her? Er det fordi, man mangler erfaringen? Altså når vi ikke rigtig ved, hvorfor franskmændene har sagt nej og sådan noget, kan vi søge i USA i forhold til... Altså er det i virkeligheden et spørgsmål om, at vi har det rigtige miljømæssige rammeværk til at beskytte det her, men at vi, fordi vi ikke har nogen erfaringer med det, faktisk er lidt i tvivl om, hvor problemerne vil opstå? Altså, det, bare for at være djævelens advokat, så er det sådan lidt, hvad er det, der skal være argumentet imod det her? Ikke? For der må jo være nogen, siden vi ikke er kørt for et stykke tid siden. Ja, jeg tænkte, at der måske var noget, I tænkte, at det kunne I ikke svare på, når I var embedsmænd. Men nu prøver Søren Frederiksen. jeg tror, nogle af de ting, som har genereret nogle af al den her usikkerhed, det er nogle af de... Hvad skal vi kalde det, måske mindre selskaber i USA, som har opført sig på en mindre heldig måde, når de har konstrueret boringer, hvor de har tabt ting og sager undervejs, hvor de måske ikke har fået sat de casing, som jeg talte om, på en fornuftig måde, så der er sket nogle uhensigtsmæssigheder, fordi det ikke har været velreguleret, eller fordi de har sprunget over, hvor gære så at sige har været lavest. Der tror jeg er en af årsagerne til, at der er opstået nogle af de her usikkerheder. Plus at nogle af de ting, som, hvor det også er gået galt med i USA, har været... Der har været nogle historier om forskellige ting, hvor der er kommet forurening af grundvand eller optrængende af gas, men det har ikke nødvendigvis noget med skifergas at gøre. Det har generelt noget at gøre med, om man leder efter olie og gas, og har, der bliver lavet 1.000 eller 10.000 vis af boringer i USA hvert år. Og der er jo, når man laver så mange, nok nogen, der går galt ind imellem. Det siger jo næsten statistikken, at når man laver så mange ting, er der egentlig imellem noget, der går galt. Det var en forsigtig måde at prøve at sige tingene på. Hvorfor de har gjort det sådan i Frankrig? Jamen det tror jeg i virkeligheden nok har meget med følelser at gøre. Og måske også sådan et eller andet med, jamen vi ved ikke så meget om det, det er ikke noget, vi har prøvet før. Lad os nu lige prøve at være sikre på, inden vi gør det. Jeg synes, at den erfaring, vi har i blandt andet fra det, der foregår i Nordsjøområdet, og for den sags skyld også på land rundt omkring i det nordveste Europa, omkring udførelse af boring og hvordan det er reguleret, synes jeg, vi har et meget godt regelværk til at holde hånd om de her ting. Det er ikke første gang, der skal laves boringer efter olie og gas i Nordvesteuropa. Det har vi gjort før. I Danmark er der lavet to inden for det sidste år. Så vi har et naturgaslager på Sjælland, hvor der er lavet boringer for 25 år siden. Så det er noget, vi har prøvet før. Ikke at det med at sagt, at de ikke har prøvet det i Frankrig, for det har de også. Men der tror jeg, at det er følelsen, der spiller ind. Ja, tak. Vi slutter den her tekniske høring, og jeg skal sige tak for at I stillede op og redegjorde for situationen. Også tak for, at ministeren gav tilbuddet. Og så tror jeg bare, at jeg vil sige som en kort konklusion, at vi er blevet bedre klædt på, men jeg tror nok, vi tager det på dagsordenen næste gang, vi mødes om, hvor vi laver nogle opfølgende spørgsmål, så vi får en grundigere analyse af det her område. På baggrund af det, I har sagt, og de spørgsmål, der er stillet her, men jo også på baggrund af, at EU-kommissionen og også Europaparlamentet jo faktisk er i gang med en større øvelse, som vi ikke har forstået på det her område. Så vi laver nogle opfølgende spørgsmål, og det vil sige, at ikke alle her er blevet arbejdsløse, når jeg nu siger tak for i dag. Tak for i dag.